godt putte lidt. Ja. Hvad er dit team hedder? Det hedder Visby Racing. Ja, okay. Ja. Så behøver jeg nok ikke rigtig spørge, hvor du kommer fra. Nej. Du kan bare slukke det, så kan man lige nemmere høre, hvad vi snakker om. Ja. Tak fordi du lige startede den op. Ja, det er fedt. Det er en 206'er. Ja. Med 200 heste, eller hvad så? Ja, det er en 206 med en 2.0 RC-motor i. Okay. Hvor vi har åbnet op for den, så den har lige omkring 200 heste og 220 Newton. Og laver en 0-100 på lige under 7 sekunder. Hold kæft, mand. Den kan godt flytte sig. Ja, det kan. Ja. Og du fortalte lige før, at de kører på forskellige underlag. Ja, men det er jo 50 jord, og så 50% asfalt, så det er sådan set også løst underlag, vi kører på nogle gange. Ja. Så vi kommer op i nogle mega høje topfarter, hvor det er, vi ligger og kører sidelæns af og til nogle gange. Fedt. Ja, det er mega fedt. Ja, okay. Og du har kørt i 3 år? Ja, jeg startede i 2024 faktisk. Og du har været rundt, eller valgt rundt et par gange? Ja, i sidste år der tog jeg lige 2 ture på taget, en gang i den her, så i en folkerace også. Ja, for satan, mand. Hvor stærkt kørte du der? Jamen, jeg tror, i rallycrossen, der kørte jeg faktisk ikke stærkt. Jeg nåede at få meget hold på den, men det var fordi jeg akvaplaner hen og noget jord. Så der kørte jeg måske 20 i timen. Det var meget stille og roligt. Men i det andet, der kørte jeg omkring 80, dengang jeg væltede rundt i den. Hold da kæft. Ja. Og du var ikke rejst op, altså det var bare... Nej. Det var bare ud af bilen, og så jeg ærger mig selvfølgelig over det, men der gik 2 uger, og så var jeg ude og køre race igen. Så... Hvor meget skulle den bygges op igen så? Hvor ødelagt var den? Jamen, det var faktisk 2 uger, hvor det var, at vi intens var ude i værkstedet. Hele bilen var skilt af. Alt taget var bukke og paneler og helt ordentligt. Det skulle bare skiftes. Ja. Så det var sen aften ude i værkstedet, og jamen, det var intense uger. Det var virkelig et mirakel, at vi nåede det. Men vi nåede det, og det var dejligt. Og det var lige til øllet, det var lige tid og arbejde sidst inden, eller? Vi nåede faktisk, det var lidt kaotisk, fordi vi nåede jo faktisk 5 dage før vi skulle derned, der var bilen faktisk bygget op. Men så brænder motorstyringen af ugen inden, at vi skal derned, og sådan en motorstyring, den er lidt speciel, den er, så den er ikke særlig nem at finde. Nå, okay. Så jeg tror det var, jeg skulle ud og køre om fredagen, og tirsdagen, der kom den hjem for manden, der ruller den. Så min tuningsmand ved KS Racing, jeg har her på arbejde også. Ja, okay. Tirsdag, der fik vi den ned på banen, der var den klar. Sådan. Så det var lige til ølle. Ja. Det var nemlig tirsdag, der var det åbningsceremoni. Så det var sidste dag nærmest folk, de kunne komme ind med bilerne. Ja. Og her lige til slut, hvordan kan det være, at du kører egentlig? Er det noget, er du blevet opvokset med det, han har sagt, eller? Det er jo faktisk mig og min bror, der har startet det i familien, men mine fætre og alle i min familie har faktisk været ude at køre det, så jeg er ikke født ind i det, men jeg har været på banen, siden jeg var helt lille. Men det var også der startede med at køre, så men det er ren passion, og jeg har altid givet det køre, og så fik jeg endelig muligheden for at køre folkerace, så er det bare gået op ad lige siden. Kører I hele landet? I hele landet? Kører i hele Danmark. Ja, okay. Der er baner lige fra syd, helt ned til sydpå, og over på Sjælland, og op nordpå, og Midtjylland også. Der er også en bane på Bornholm, så vi er i hele Danmark. Drømmer du om at komme til at køre i udlandet også, eller? Ja, det gør jeg. Det er da enhver persons drøm. Jeg drømmer specielt om at komme ned et sted, der hedder Estegringen. Nede i Tyskland, der gad jeg virkelig gerne prøve, eller op på en bane, der hedder Høgles op i Sverige. Ja. Men det er også et drøm stort, men jeg håber på en eller anden dag, at jeg måske kunne komme op og køre. Det kunne være mega fedt. Ja. Hvor ligger du hen i noget klassifikation? Jamen det er det, jeg ligger i Super 2000. Ja, okay. Det er den anden største klasse i Danmark. Ja. Så der er Super National, men det er for det meste baghjulstrukne biler med lige 300-400 heste og sådan noget. Så det er lige lidt højere. Så det er det, hvad jeg har råd til sådan set. Men okay. Det er den anden største klasse i Danmark. Du fortalte, du er 17. Jeg synes, det er imponerende. Jeg synes, det er fedt. Er det samtidig med, at du går i skole? Og, eller? Det var det sidste år. Hele sidste vinter, der arbejdede jeg som ude på Burger King. Okay. Og så var jeg samtidig på uddannelse som mekaniker, så jeg havde faktisk en periode fra januar til februar, hvor det var, at jeg fik fri klokken 3. Så tog jeg på arbejde indtil klokken 11:30, og så lavede jeg lektier om natten, og så sov jeg lige indtil klokken 7, og så skulle jeg op i skole. Så der var 2 måneder, hvor jeg levede på en 4 timer, for at jeg kunne opnå det. Hold da kæft, så jeg er ikke kommet sovende til. Nej. Jamen fedt, og også fedt, at du bliver ved, altså selvom du har været rundt et par gange, så... Jeg kan jo ikke gøre det uden min sponsor eller min familie for den sags skyld. Vi gør det sådan, det er en familiesport. Lad os lige høre lidt om sponsor, hvem det er. Jamen lige nu der har jeg VKS Racing, han er ham, der sådan set ruller alle mine biler ind, og tuner min styrboks. Også god til at hjælpe mig med at finde nogle dele, og god til at hjælpe mig med at fejlsøge også. Ja. Og så har jeg Vendeløst lige nu, som er sponsor for mig, som kan se projektet det her. Ja, okay. Ja. Jamen fedt. Og tillykke med, at du har fundet sponsor også, fordi det er jo aldrig, det er jo ikke så nemt i Danmark at finde sponsor til motorsport. Jeg leder stadigvæk i hundredvis, men man er desværre ikke så meget held, fordi det er ikke særlig stort sport, desværre. Nej, det er det. Nej. Men, Så,
Jamen fedt, tak, og tak for snakken, og tak for, at I